Hundredvis af mennesker valfartede for nylig til København for at opleve en anden ganske særlig mand. En mand, der kan få mennesker til at slå knude på sig selv i ordets bogstaveligste og mest pinagtige forstand. Hvor lang tid tror du, det tager at lære den her? Ja, det ser svært ud, men yoga er andet end akrobatiske øvelser. Man får både energi, og man får udholdenhed og ro på samme tid. One, two. Fra selvkendedom til harmony and stability. So it changes life. Yoga hitter, og Danmark har netop været rammen for et stort Astanga yogatræf. Hundredvis af yogadyrkere har rejst hele vejen fra Norge, Hungary, Italy, Sverige til Danmark for at møde deres indiske yogaguru Pathapa Joyce. Han er måske et levende bevis på, at yoga forlænger livet. Your life increasing only for life. Now is 92 me. Yeah, increase 100 years also possible. Øvelserne giver efter sigende ro i en stresset hverdag. Jeg havde svært ved at slappe af. Jeg havde svært ved at, kan jeg se i dag, at styre min stress. Men så fandt jeg ud af, at med yogaen, så lige pludselig kunne jeg slappe af. Og det var ikke bare et spørgsmål om, at hvis jeg gik hjem og bare lagde mig ned, jamen det var ikke det, jeg fik slappet af, fordi den her op, den kørte stadigvæk med dagens opgaver. Hvad skulle der ske i morgen om 2 måneder? Men ved at lave den fysiske del af det, så jeg svedte, jeg blev opmærksom på min vejrtrækning. Afspændingen bagefter, så kunne jeg slappe af. Og luk lige øjnene og lyt. Du hører nu lyden af 300 åndedræt i fuld kontrol. Øvelserne ligner ikke noget, der får pulsen op, men efter 20 minutter afslører sveddråberne, hvor hårdt det egentlig er. Kom næste gang at være med, så skal du mærke, at pulsen den kommer op. Er man en af de heldige, får man hjælp af guruen. Og det føles altid godt, men lidt også, jeg bliver lidt nervøs også, fordi han, jeg har lyst til at gøre det veldig bra, men så må jeg bare huske at slappe af, han er her for at hjælpe. Og er man guru, så får man vel også en behørig afsked. Ja, det tager altså små 18 år at lære den her, men så kan du også lave den i fuldstændig afslappet stil. Jamen, jeg går da i gang med at øve mig med det samme.